Altså, jeg skulle efter et forår. Jeg kan ikke lade det der. Det er bare fordi, jeg tog fisk. Det er så langt, jeg ikke. Ja, jeg tager fiskebold i. Ja, det er frobold. Ja, det var kalkulat, jeg tog fisk. Ja, der var der har. Jeg var så nødt til at gå her. Så I var det der, I går af. Du går på første. Du går på første. Det kan jeg ikke. Jeg går på første. Og så kom... Altså, ikke sidste gang, jeg kom Laura på fast. Ja, og så kom du, og så kom resten på holdet på Frederik. Det var mega godt. Ja. Både? Det er faktisk en både. Jeg måske nå, jeg troede, det var til mine. Nej, det er bare flere. Ej, der stemmer billedet. Ja. Get op. Ja, det bare. Hvad synes du? Hvad? Nej. Kjell Bent, han hopper næsten med.